Hvor nu fint. Nej, det er for børn. Hvad er du mest bange for, der skal ske? At jeg snubler. Det var rigtig pinligt. Mens tiden gik forbi. Hvad tænker du om ballonen, du har fået der? Jeg tænker, at jeg føler, at jeg er 3 år gammel. Har du været inde og stalke dine klassekammerater på Facebook? Det har du. Du må have en god dag, Mie. Kigge på os selv, men det... Du tænker meget over, hvad for noget tøj, du har taget på i dag? Nej, jeg tænkte bare, at jeg lige skulle strøge mine bukser. Nej, egentlig ikke. Alting nok skal gå, sammen kan vi lægge. Har du tænkt meget over, hvad for noget tøj, du har taget på i dag? Det var faktisk mit største problem. Det var ikke så meget det der med, med hvad der skulle ske. Det var bare, hvad tøj jeg skulle på, faktisk. Okay. Det lyder meget overfladisk. Det var mit største problem. Har du været inde og stalke alle dine klassekammerater på Facebook? Det var løgn, hvis jeg sagde nej. Så ja. Tak for hjælpen. Finder du mig her? Hej, hvad hedder du? Jeppe Rabe. Hej Jeppe. Hvad for en stamhold skal du gå på? Det ved jeg faktisk ikke. Nej. Hvad hedder du? Jeg hedder Sissel. Hej Sissel. Hvad for et stamhold skal du gå på? Orange. Orange. Har du tænkt meget over, hvad tøj du har taget på i dag? Nej, det har jeg ikke. Det har du ikke? Nej. Hvad tænker du om ballonen og flaget, du har fået? Jamen, jeg tænker, at ballonen er nok, så vi kan finde hinanden, også i min gruppe. Og flaget, det er jo fordi, det er en glædesdag, jeg har mødt op. Når du ikke siger et ord, kan jeg ikke få ro, for vi er bedst, når vi er to. Nu må vi rejse os igen. Der er ingen tvivl, jeg ved, vi er bedst, når vi er to. Så ved jeg, alting nok skal gå. Sammen kan vi lægge verden ned. Når du ikke siger et ord, kan jeg ikke få ro, for vi er bedst, når vi er to. Vi er bedst, når vi er to. Så ved jeg, alting nok skal gå. Sammen kan vi lægge verden ned. Når du ikke siger et ord, kan jeg ikke få ro, for vi er bedst, når vi er to. Bedst, når vi er to. New York is the place of opportunities. If there is any place in this world that you want to come to be able to make it big, or to go after your dreams, it is New York City. Barbra Streisand. Barbra Streisand. Barbra Streisand. You know what I mean? Yo, what up? This is Yellow Wolf, Catfish, Billy kicking on my homeboy DJ A-Trax. Holler at you, man. Barbra Streisand. So rough, later, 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 later. So rough, Barbra, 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 Barbra. So rough, later, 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 later. So rough, Barbra, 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 Barbra. So rough, later, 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 later. So rough, Barbra, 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 Barbra. So rough, later, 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 later. So rough, Barbra, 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 Barbra.
Barbra Streisand. Barbra Streisand. Barbra Streisand. Barbra Streisand.